Introduktion til HTML og w3schools.com. Først lidt om, hvad HTML egentlig er. Det er et frontend-sprog, det vil sige, at vi befinder os i præsentationslaget. Det er noget, brugeren ser det her. Det er et beskrivende sprog. Det betyder, at man kan egentlig ikke lægge to og to sammen i det. Man bruger det til at få sine hjemmesider til at se pæne ud, og det bruges kun til hjemmesider. Det består af tags, eller på dansk flag. Og de er i sådan nogle større end mindre end tegn, som du ser med HTML. De kan enten være åbne, det vil sige, at de starter med for eksempel start HTML, og så kommer et eller andet imellem dem, og så en skråstreg, og så slut HTML, eller som der står senere i sætningen med P, noget imellem, og så slut P-tag. De kan også være lukkede, det betyder, at det står alene, der er ikke noget tag bagefter. Og til sidst skal du lære, at tags kan flettes ind i hinanden. Man kan for eksempel starte med body, og så lave et p-tag, og skrive et eller andet, og så et slut p-tag og et slut body-tag. Men man må ikke gøre sådan, at man først tager slut body-tag og slut p-tag. Man afslutter det, man sidst er gået i gang med. Men du skal nok få lov til at se det her i praksis. Inden jeg går i gang med at vise dig kodning i Atom, så vil jeg gerne vise dig hjemmesiden w3schools.com. Det er din bedste ven på nettet. Der er simpelthen så meget herinde omkring kodning. Der er ikke kun HTML og CSS, som du ser herude til venstre. Man kan scrolle nedad, JavaScript, server-side, kode, alt muligt kan du finde herinde. Du kan ikke alene bruge den som opslagsværk. Du kan også bruge den til at teste nogle ting af. Lad os bare prøve lidt. Jeg går ind på Learn HTML, og så står der examples lidt om HTML 5. Hernede, der kan jeg så gå ned og sige, under eksempler sige try it yourself. Så får jeg en side. Hvis jeg klikker run, så viser den, hvad der sker i den kode her. Lad os prøve en gang. Hvis jeg i stedet for skriver this is a heading, skriver hej verden. Og så siger jeg run. Så skifter den her over til højre. Så den retter altså ind efter, hvad du gør. Jeg vil prøve at kigge lidt nærmere på den kode, som skaber hjemmesiden her. Og det første, jeg vil se, det er, der står lige udråbstegn doctype HTML. Se bort fra den i første runde. Hvis vi kigger lidt længere ned, så står der HTML i starten og HTML i slutningen. Det er start- og sluttagget på det hele. Inden i det, der har vi et head tag, og vi har et body tag. Se strukturen for eksempel i head tagget. Head tagget starter efter HTML, og det slutter før slut HTML. Inde i head tagget er der et andet tag, der hedder title, som giver sidens titel. Det skal du nok se mere om i næste video. Der er tilsvarende body tag. Body tag, det viser brødteksten. Og den kan du se over til højre, hvor der står this is a heading. H1, det er skrevet med stor skrift. H1 betyder heading 1 eller overskrift 1. Og p-tagget, det er brødteksten. Der står this is a paragraph. Paragraph betyder brødtekst på dansk.